Hej. I denne her video her, der skal vi prøve at kigge på det bevis, der omhandler en så fornem titel som differential- og integralregningens hovedsætning. Og den handler i bund og grund om, at vi når vi tager et integrale på en funktion, jamen så finder vi faktisk et areal under en lukket og begrænset interval på vores x-akse. I denne her video her, der vil jeg nøjes med lige at snakke om forskellige begreber, som vi får brug for i løbet af det bevis her. Og så i næste video, der vil jeg så bevise dele af det her selve beviset. Så det er et lidt langt bevis, hvor der er mange ting, der skal forklares. Så derfor så starter vi lige ud med at kigge på en ganske almindelig funktion, som jeg har tegnet her, hvor vi har vores y-akse her og x-akse her. Og så kan I se, så har jeg prøvet at tegne en funktion her, som jeg har ladt være positiv. For eksempel, den er positiv i hele området her, altså den ligger over x-aksen. Og den er faktisk også voksende. Det vil sige, at uanset hvorhen jeg går, så vil det næste trin, så vil funktionsværdien være højere. Så den er faktisk også det, man kalder monoton voksen, altså den bliver ved med at vokse hele tiden. Og det er sådan et ting, vi lige sætter ind i beviset, fordi så gør det det lidt nettere. Se, når jeg snakker om det her lukket og begrænset interval, jamen så er det, skal det forstås på den måde her, at hvis vi kigger på et eller andet punkt her på x-aksen, som jeg kan kalde A, og så har jeg et andet punkt herhenne, som jeg så kalder B. Og det vil sige, at vi har altså et interval her, som vi kan nærmest sige, at x tilhører det her lukkede interval fra A og så hen til B. Så det er det område, vi arbejder i. Og når vi nu snakker om det her område her, jamen så er det faktisk, vil vi prøve at se på det areal, der er nedenunder. Altså at vi har et areal her, som jeg prøver at tegne op. Og det kan jo ikke, det der hele fidusen i det her, det er, at vi vil gerne prøve at regne det areal ud. Og det er jo ikke altid nemt, specielt ikke hvis funktionen den slanger sig, så ligesom den gør her. Men arealet her, det kigger vi på en bestemt måde, og vi kalder arealet for M, og det ser vi som en mængde. Og når vi betragter mængden, en bestemt mængde, jamen så definerer vi den altid ved, at vi sætter sådan en nogle tuborklammer. Så ved vi, at vi har med en mængde at gøre. Og I skal forestille jer, at i den her mængde her, jamen der har vi, den består af en hel masse koordinater, en hel masse punkter, som vi alle sammen har et eller andet koordinat. Og de punkter er over det hele. Det vil sige, der er ligegyldigt, hvorhenne jeg sætter mit punkt her, jamen så kan jeg beskrive det ved hjælp af et koordinat. Så den mængde her, den består altså af nogle koordinater, som jeg kalder x og y, og så sætter jeg sådan en lang streg her. Den skulle gerne være lige. En lang streg, som man typisk snakker om, at man skriver, at det skal være et koordinat x, y, hvorom det gælder, at x-værdierne, jamen de skal være større end eller lige med a, og mindre end eller lige med b. Og vores y-koordinat, jamen det skal være større end eller lige med 0, og det skal være mindre end eller lige med vores funktion. Og så slutter jeg af med en tuborklamme her. Så her, der har jeg en matematisk måde at beskrive hele det her blå område her på. Altså et hele området M består af koordinater x, y, hvorom det gælder, at x den skal være større end a, altså hernede, og det skal være mindre end b herhen til. Og det her tegn betyder og y, altså hele det område her, det skal være større end 0, altså start hernede,
og så skal det være mindre end eller lig med funktionsværdien. Så vi har altså en begrænsning oppe i det område her. Så på den måde så har vi altså prøvet at begrænse det her. Ja, nok om det. Se, jeg tegner lige igen et koordinatsystem. Og jeg tegner også en funktion. Og så skal vi prøve at se på, at i det her område M her, hvis vi har det igen her, hvor jeg starter med A, og vi slutter herover. Hvis I så prøver at forestille jer, at man ligesom trækker et gardin for, altså at jeg nu gerne vil finde ud af, hvad er arealet af det område her, altså fra A og så hen til X. Jamen, det hele drejer sig om i det her bevis, det er, at vi gerne kan finde en funktion, som beskriver det areal. Og som I kan se, hvis jeg nu flytter x'et herud, jamen så bliver arealet jo sjovt nok større under vores kurve her. Og det vil sige, at den arealfunktion er afhængig af x. Så derfor så tillader jeg mig at kalde den for a af x. Så alt afhængig af, hvor jeg har min x-værdi henne, jamen så afhænger den af, hvor stor arealet er. Og hvis vi sådan skal prøve at betragte lidt, jamen så kan jeg jo så sige, at arealet af min, hvis jeg skriver a af a, altså at jeg sætter det ind, jamen det må jo sjovt nok give 0. Og derimod, så må jeg jo også kan se, at arealet af b, altså hele det der område her under, jamen det må jo være et eller andet, der er, at det er arealet af, af arealet herfra og så herhen til. Altså det må jo være det hele areal, vi har der. Det vil jeg ikke lige komme yder ind på, hvordan man regner det ud. Men hvis vi skal tilbage og kigge lidt på vores hovedsætning her, vores differential- og integralregningens hovedsætning, og det er den, der hedder sætning 5 i vores hæfte her, så kan vi jo prøve lige at starte med, ligesom vi plejer, at komme med nogle definitioner på, hvad det er, hvad vi skal have med i vores. Og der siger vi så, at vi skal lade f, det skal være en, det skal være en kontinuer funktion. Og vi vil gerne have, at f af x er større end 0, altså at den er positiv, og det skal den være i hele det her lukket, men begrænset interval her fra a til b. Og så skal vi også lade f, altså store f, det skal være en vilkårlig stamfunktion. En vilkårlig stamfunktion til f. Og læg mærke til, det er en vilkårlig, og hvorfor er det det? Jamen det er jo det her med, at vi skal huske, at der altid er den her k her, vores konstant på, når vi snakker om stamfunktioner. Og når vi har det, jamen så kan vi jo sådan set springe ud i at komme med vores sætning her. Og det er altså det sidste, jeg lige kommer med i den her video her, fordi så går vi i gang med beviset i den kommende video her. Og sætningen, jamen den er, at der er faktisk to sætninger i den, og jeg kan så sige, at den, vi opdeler den lige i første og anden afdeling her. Og den første, den er, at vi har arealfunktionen. Den jeg omtalte for lidt siden, a af x, jamen det er en
Det er en stamfunktion til f af x. Og hvad betyder det så? Jamen det vil altså sige, at a mærke af x må være lig med vores funktion. Og den sidste ting, vi vil vise, jamen det er, at arealet m, det omtalte areal, vi havde for lidt siden, jamen det er, det beregner vi ved hjælp af a, eller arealet am, hvor vi har a er b her, altså det jeg lige om, vi var ved at fortælle om for lidt siden, det beregner vi ved hjælp af stamfunktionen fra f af b minus f, stamfunktionen af a. Altså at man kan finde stamfunktionen og tage værdien af de to yderpunkter, trække dem fra hinanden, og derved så vil man få hele arealet under det her interval fra a til b her. Og det der m her, jamen det var jo det her, som vi omtalte for lidt siden, at det var et koordinatsæt, hvorom det galt, at vores x-værdi, jamen den skulle være større end eller mindre end a, og mindre end eller lige med b, og så skulle vi også have, at vores y-værdi, jamen den skulle være større end eller lige med 0, og mindre end eller lige med vores funktion f af x her. Se, det var de ting, jeg ville have med i den her lille video her. I video 2, der ser vi som sagt på selve beviset. Så vi stopper lige her for en kort bemærkning.